Se, nu er Pixie jo så kommet ud sammen med de fire her, som Panda også lige har været ude sammen med. Og hun tager det jo øjensynligt helt anderledes. Hun er mere anspændt. Altså, hun er mere sådan, hvad skal vi lige... er du nu sikker på det der, Henrik, ikke? Og jeg vil egentlig godt bare gå rundt her. Men det vigtige er egentlig også, altså ikke kun gå rundt, men også stå stille med hende. Men det er også vigtigt at gå rundt der. Det der, det er en rigtig god adfærd. Hvis hun vil tage den. Det vil hun ikke, fordi hun er anstrengt, ikke? Skal du se, så flytter jeg Honey. Honey søge. Sådan, kan I se det? Sådan, så hun ikke snuser hende for længe. Fordi det her med at snuse for længe, det er ikke et spørgsmål, om Honey bliver for sur på hende. Det er et spørgsmål om hun selv kan håndtere det, Pixie. Altså sådan, nå okay, det skal altså ikke være mere end de her 5-8 sekunder, hva'? Nej, det skal det ikke, skat, for du behøver det ikke. Skal vi se, om hun gider have den nu, Pixie? Sådan der. Ja, sådan der, så gider du godt tage den, ikke? Så er det meget typisk, om de gider tage godbiden eller ikke gider tage godbiden. Det er et spørgsmål om, hvor er de i deres state of mind, i deres sindstilstand, ikke? Og hun er sådan, hey, jeg læner mig i hvert fald op af dig, Henrik. Fordi at fuck, der er mange hunde, siger hun, ikke? Pixie, kom. Jeg kan lige prøve at sætte mig herover. Vi prøver at se. Lige så stille og roligt. Hvordan der? Det er okay. Hvordan der? Jeg hjælper hende på vejen. Sæt dig ned, skat. Bare bliv der. Det er rigtig godt. Sådan der. Så kan du sidde imellem benene på onkel Nilo der, ikke? Hvordan der, skat? Nilo? Hvordan der? Pixie? Hvordan der? Er du ikke engang så trykket, hvad? Nilo? Ja, bøvs, skat. Det er godt. Pixie? Sådan der, så jeg vil gerne tage den. Det er fint nok. Sådan der. Helt op. Ja, hvad er han for en? Lige så stille og roligt. Sådan her. Mærk at jeg er der for hende. Det er det, det handler om. Fordi hun er øjensynligt langt mere trygge jo end Panda. Og det er også derfor, vi tager det i hver sin træning med dem. Fordi de har det forskelligt inde i kroppen. Men de skal samme sted hen. Lad os se det som sådan en pyramide, ikke? Sådan her. Det er ligesom spisepyramiden, ikke? De skal alle sammen ende heroppe. Men den ene kommer herfra, den anden kommer herfra, og så mødes de oppe i, nå okay, det er sådan her, man gør den gode adfærd, den her ved at være rundt. Men de skal lære det egentlig på to forskellige måder, fordi de har to forskellige følelser inde i kroppen. Honey? Sådan der. Og for Honey, jeg smiler lige lov, så hun kan se, at nu trykker jeg dem væk, hundene, sådan så de kan få lov at søge nogle godbider derovre, og hun egentlig bare sidder her og laver ingenting, altså bare scanner og kigger, ikke? Og det kan man jo øvrigt få en godbid for. Sådan der. Og Rose, gider du også have, skal siger han. Det kan det godt være. Sådan der. Hvor I kan se, at Panda, hun vil gerne lege, og specielt med onkel Nilo der, ikke? Og specielt også med ham her. Men det er ikke det, der skal til. Der skal lidt langsommere frem med Pixie. Og så skal vi, når Nilo kommer hen, så skal vi ikke have den her, og jeg rejste mig ikke, fordi han kom, jeg ville rejse mig alligevel. Men vi skal ikke have den her state of mind, den der sindstilstand, jeg har. Det er den, de kan mærke, ikke? Og det er den, der er vigtig. Og det er sgu den, der er vigtig at arbejde med. Det er som endte ikke så meget hunden. Hunden kan godt finde ud af det. Altså, det kan vores hunde. Det er vi. Hvis ikke vi som hundetræner er dygtige til at få trænet jer som mennesker i det her, så kan det hele være ligegyldigt. Så er vi bare en hundetræner. Så er man bare en hundetræner, hvis ikke, at vi kan finde ud af det. Og der skal vi have lært jer at gøre det på den rigtige måde, hvor det er, at I slapper af med det. Altså, Pixie, du vil gerne derud, ikke? Men det skal vi ikke nu, skat. Kom, skat. Ja. Sådan der. Sådan der. Det er godt, ikke? Ja, men livet er fint, ikke? Livet er fint. Det er faktisk sjovere, når man er sammen med andre hunde. Ikke nødvendigvis en milliard, men bare det, at man finder nogle gode venner. Det er det, der er væsentligt og vigtigt. Så ikke man går af en sur mokke, ikke? Det dur jo ikke. Vi ser, om hun skal noget herude. Det ligner hun en, der skal. Så ved du hvad, det lader vi hende få lov at tisse og brudt her, ikke? Så går jeg op og arbejder med dem igen bagefter. Og så
kan I jo se, hvordan inden også i vores VIP Academy, hvordan er det, at vi egentlig arbejder med, ikke lige med Pixie og Panda, men med alle mulige andre hunde. Hvordan får vi dem på, at det faktisk er okay, at de andre er der, ikke? Så lad nu hende få lov at gå på toilettet alene, så kan vi ses næste gang, at vi laver en video.